Ja. Uha. Der er gang i den. I ser godt ud heroppefra. Ja, vi kan ikke rigtig se jer, men jeg tror, I ser godt ud heroppefra. Jeg tror, jeg taler for os alle tre, og vi siger, at det er dejligt, at vi må komme. Jeg skal være moderator. Det er jo sådan et underligt ord. For der er jo ikke noget, vi har ikke lyst til, at noget skal være sådan rigtig moderat. Der skal være gang i den. Og vi skal have en samtale. For det er jo sådan et fint og godt ord, vi så lige her i Kokhop på tavlen før. Samtalen er jo grundlaget for vores demokrati. Og vi gør det sådan, at de to herrer får lov til at holde et lille indlæg, oplæg først. Og så skal jeg forsøge at sørge for, at de ikke kommer i totterne på hinanden, og sørge for, at de også alligevel gør det lidt. Og så vil jeg også meget gerne have, at der var nogle af jer, der havde lyst til at være med i samtalen. Så det er noget med en lap i vejret, så skal jeg prøve at se, om jeg kan se jer derude. Men Jakob har fået lov til at lægge for. Yes. Værsgo. Ja, først og fremmest tak for invitationen til at komme og tale her i dag. Det sætter jeg stor pris på. Overskriften er jo, hvem har ret til at have ret? Og det er jo sådan, at vi alle sammen er mennesker, som godt kan lide at opfatte os selv som nogen, som er kloge og har ret, og at vores holdninger er sande osv. Det er de jo nok ikke alle sammen, hvis vi taler naturvidenskab og så videre. Men i et liberalt demokrati, der er det vigtigt, at vi alle sammen kan have lov til at udtale os og agere på en sådan måde, som er i overensstemmelse med den måde, som vi selv mener er den rigtige måde at agere på, leve på, udtale os på. Og fundamentet for det er selvfølgelig frihed. Og at vi altså lever i et liberalt demokrati som Danmark, hvor det ikke blot handler om, at flertallet kan træffe nogle beslutninger, men også at vi som individer er beskyttet mod flertallet, når det går grassat. Og hvordan står det så til i Danmark med det? Jamen tidligere i år, der blev udgivet en undersøgelse, som sagde, at Danmark er nummer et, når det kommer til at være retsstat internationalt. Og den undersøgelse kan man mene om, hvad man vil. Det er sådan en, der spørger en hel masse folk, hvor objektivt det bliver. Det kan man have mange meninger om. Men der er selvfølgelig ingen tvivl om, at internationalt set, så klarer Danmark sig ret godt. Vi lever ikke i et land, hvor at vores statsminister kan lukke for Twitter eller YouTube, hvis der kommer nogle belastende ting ud, sådan som man kan gøre i Tyrkiet, som Erdogan gør, når tingene går for vidt. Vi har ikke en stor Great Firewall, som man har i Kina. Vi har ikke 14 personer på dødsgangen for blasfemi, som man har i Pakistan. Muligvis går vores efterretningstjenester heller ikke helt lige så langt som NSA i USA. Men alligevel vil jeg mene, at der er nogle udfordringer, og at generelt set så går det og har gået et stykke tid den forkerte vej i Danmark med respekten for, hvad vi kan kalde basale frihedsrettigheder og retsstatsprincipper. Der er nogle forskellige udviklinger, som driver den proces. Et af dem er hensynet til sikkerhed, altså eksempelvis den terrorlovgivning, som er indført. Og det er ikke fordi, at man skal underkende den terrortrussel, der er mod Danmark og andre lande. Den er helt klart reel. Men spørgsmålet er, om man er gået for langt. Eksempelvis når man lukker en tv-station som Roj TV, en kurdisk station, alene fordi, at man glorificerer en terrorbevægelse som PKK. Og det er ikke fordi, jeg ikke mener, at PKK er en terrorbevægelse, men når man går ind og læser nogle af dommene, jamen så lægger man altså vægt på, at man ukritisk videreformidler nogle synspunkter fra PKK. Og kan det virkelig være sådan, at man skal straffes i henhold til straffeloven, fordi at man glorificerer en terrorbevægelse, uden at man opfordrer til vold eller støtter den økonomisk. Det mener jeg
er problematisk. Vi har også set nogle andre eksempler på, at terrorlovgivning får nogle konsekvenser. Under COP15, der var en person, som havde et uheldigt navn. Han havde det samme navn som en formodet terrorist, og han blev så taget i politiets forvaring og kørt rundt sådan i lang tid, uden at få noget at vide, og blev sat ind i sådan en celle, indtil det gik op til politiet på et tidspunkt, at den her mand havde ingenting gjort i øvrigt. Så blev døren også sparket ind til hans kones lejlighed, hvor hun var, og så videre. Så det siger lidt om, hvilke systemer man nationalt og internationalt har bygget op, hvor at hvis dit navn kommer op det forkerte sted, jamen, så kan det få nogle rimelig indgribende konsekvenser for dig. Sikkerhed har vi også set i forhold, altså være et trumfkort for myndigheder i forhold til vores relation til Kina. Noget af det mest skammelige, jeg har oplevet i det danske demokrati i de seneste mange år, har været den måde, at demonstranter med tibetanske flag har fået konfiskeret flag, er blevet fjernet fra demonstrationer, hvor de ville vise de her tibetanske flag på helt fredelig vis over for Hu Jintao, tidligere præsident i Kina, og en anden højt på strå kinesisk leder, som var på besøg. Så vi har altså haft ved to forskellige kinesiske statsbesøg, har vi haft på forskellige steder i byen oplevet det samme, at politiet simpelthen er gået ind og har skærmet for eller fjernet demonstranter, som har stået med tibetanske flag helt fredeligt, selvom der har været andre, som har stået med andre flag. Og vi har altså nogle udtalelser fra politiet, hvor de benægter, at det her det er hensyn til kineserne, men hvor at man stadig kan se, at PET eksempelvis har lagt vægt på, at kineserne ikke skal tabe ansigt. Og der er altså meget, som lugter derhen af, at man i Danmark simpelthen har vægtet 18 milliarder potentielle investeringer fra Kina højere end danske borgers ret til at udtrykke deres kritik mod den brutale kinesiske fremfærd i Tibet og i henhold til deres grundlovssikrede ytrings- og forenings- og forsamlingsfrihed. Og det værste er jo så, at politiet bagefter så har sagt, der er jo rent faktisk et tilfælde, hvor en person har fået medhold i retten for, at han er jo blevet ulovlig frihedsberøvet, fordi han i Kongens Have blev holdt tilbage af adskillige politibetjente, da han stod med et tibetansk flag. Det fik han så medhold for i retten, at det var ulovligt, men politiet kan, ligesom i tilfældet med den her person, som under COP15 blev tilbageholdt på terrormistænke, der kan man ikke lige finde de politibetjente, der stod for denne her agerende. Og det er ikke noget, som højner kvaliteten af den danske retsstat. Og nogle eksempler på, at hensynet til sikkerhed kan gå for vidt. En anden drivkraft i forhold til at indskrænke borgers frihed i Danmark, det er, hvad vi kan kalde symbollovgivningen, hvor at der er en, hvad vi kan kalde en lidt usund symbiose mellem medier og politikere. Fordi vi lever i en virkelighed i dag, hvor at vi via internettet, TV2 News osv., der er politik på 24 timer i døgnet, og det vil sige, at den mindste begivenhed, er det den første, journalisten gør, hvis der er sket et eller andet uheldigt, det er at ringe til en politiker og afkræve et svar på, hvad skal vi gøre, når der er nogen, der er blevet stukket ned med knive i nattelivet i København eller lignende. Og den mest åbenbart effektive måde at vise handlekraft på som politiker, det er at sige, det skal vi forbyde. Vi skal skride hårdt ind over for det. Og derfor så forbyder vi knive. Hjælper det noget som helst i forhold til vold i nattelivet med knive? Nej, det gør det ikke ud fra de statistikker, vi har set. Risikerer man, at håndværkere med hobbyknive ryger uskyldige i fængsel? Ja, det gør man. Men det er åbenbart en konsekvens, som man er villig til at betale for at agere handlekraftig i den virkelighed, vi har i dag. Og medierne har så også den rolle, at de både kan være dem, som ligesom ægger politikerne frem til at sige, at vi skal vise handlekraft, og så som bagefter går ud og kritiserer, når man ser de perverse konsekvenser af den slags lovgivning. Og det er ikke hermed en opfordring til selvcensur for danske medier. Det er bare en beskrivelse af en dynamik, som er med til at indføre den her symbollovgivning.
Det tredje punkt, jeg vil fremføre, og det er måske det, som er mest kontroversielt i dagens Danmark, det er velfærdsstatens rolle i forhold til at begrænse frihed. Vi har jo en meget god, selvgod fortælling måske om, at velfærdsstaten både sikrer os lighed, tryghed og frihed. Men når vi kigger på noget af den lovgivning, der er indført de sidste 15 år, eksplicit med henblik på at beskytte de offentlige kasser, så må vi sige, at velfærdsstaten er ved at vise en mindre liberal eller frihedsorienteret bagside, en autoritær bagside. Når vi kigger på eksempelvis, hvad kommuner udsætter folk, der får sociale ydelser for af overvågning, og de midler, som kommunerne ønsker at tage i brug, altså det, som de går til Christiansborg med og siger, vi vil have lov til systematisk at overvåge folk, de går allerede ind på Facebook-profiler osv. Skat, som kan få adgang til privat ejendom uden retskendelser, pas på, hvis I ligger topløse i jeres have en dag, samtidig med, at I har stillet stigen op af huset for at rense tagrender, fordi så kan Skats kontrollanter komme løbende ind på jeres grund. Skat kan få udleveret teledata om, hvem I har sms'et til, ringet til. Det kan de få udleveret, mener de selv, uden retskendelse, uden konkret grund. Hvis PET vil have fat i de samme oplysninger, så skal de ned i byretten og have en konkret mistanke. Så det vil altså sige, at den almindelige danske skatteyder nyder mindre beskyttelse end terrormistænkt i forhold til vores personlige informationer. Og der er en lang række andre tilfælde, hvor at vi ser, at hensynet til systemets muligheder for at overvåge og kontrollere, går forud for borgernes frihed og retssikkerhed. En femte ting, som jeg synes er væsentlig at diskutere, det er hele spørgsmålet om, Danmark er jo i meget højere grad end tidligere. Danmark har gået fra at være sådan et meget homogent stammesamfund nærmest til at være et mere heterogent samfund med folk fra forskellige etniciteter, kulturer og religioner. Og det er sådan set noget, som jeg går ind for. Jeg kan godt lide at leve i et samfund, hvor at der er en stor grad af diversitet. Men spørgsmålet er så, hvordan skaber man rammerne for et samfund, hvor folk med forskellige kulturer, religioner kan leve sammen i fred, fordi at, hvis vi skal være helt ærlige, så har det ikke altid gået skide godt med integrationen i Danmark, og gør det stadigvæk heller ikke. Og der er nogle forskellige holdninger til, hvordan man skal gøre det. En af holdningerne har traditionelt været, vi bliver nødt til at indføre særlig beskyttelse af minoriteter, eksempelvis begrænsninger på, hvad man må sige om minoriteter. Vi har for eksempel racismeparagrafen, som tidligere nærmest ikke blev brugt, nu bliver brugt mere, og i særdeleshed bliver brugt over for folk, som har kontroversielle holdninger i forhold til indvandring og i særdeleshed islam. Eller skal det være den anden vej rundt? Vi er alle sammen lige for loven. Vi bliver nødt til at have mulighed for at tage debatten, og tolerance skaber vi bedst ved åbenhed og den frie debat. Og der ligger jeg mig helt klart på det hold, der siger, at ytringsfriheden er en forudsætning for, at man skaber tolerance. En forudsætning for, at vi kan leve sammen, selvom vi er forskellige, og en forudsætning for, at vi kan skabe den grad af sammenhængskraft i virkeligheden, som er nødvendig, selvom at vi skal være frie til at have vores forskelligheder. Det sidste, jeg vil pege på, inden jeg giver ordet videre, det er, alle de her problematiske tiltag, som jeg har beskrevet, bliver forværret af, at vi har en politisk kultur, hvor systemet så at sige lukker om sig selv. Vi har set vedtagelsen af en ny offentlighedslov, som gør det mere besværligt for medierne, for offentligheden at få indblik i de politiske processer. Samtidig så ser vi, at de politiske processer i meget højere grad end tidligere foregår i lukkede rum. Embedsmænd har en større har meget mere at skulle have sagt. Politikudviklingen går der, og det vil sige, at Folketinget i højere grad er koblet af. Det er også interessant at se, hvis du kigger på vedtagelsen af lov og regler i Danmark,
så er antallet af love ikke steget dramatisk. Det er ikke dem, der fylder mest. Det er bekendtgørelser, altså nogen, der bliver udstedt administrativt. Det er dem, der fylder ekstremt meget. Og de bliver altså vedtaget i en langt mere lukket proces, end lovene, som bliver debatteret i Folketinget. Og dermed har vi altså som borgere meget mindre indblik på det stigende regelkompleks, som indeholder flere forbud, flere indskrænkninger over for os end før. Så samtidig med, at politikerne kræver, at borgerne åbner sig op, at giver adgang, at vores privatliv bliver indsnævret, så siger de selv sammen politikere, men i øvrigt skal I ikke have lov til at kigge ind i de processer, hvor vi vedtager den slags regler. Og det synes jeg er en ekstremt farlig udvikling. Så selvom at Danmark internationalt set på mange måder er et mønsterdemokrati, så er der en lang række udviklinger, som går i den forkerte retning, og som det er meget væsentligt efter min opfattelse at være opmærksom på. Tak skal du have, Jacob. Det var jo et forholdsvis dystert billede, du tegner af, og jeg vil da tro, at der sidder nogle folkeoplysere rundt omkring i lokalet, som kan se kan få kridtet op under deres bane og deres rolle i samfundet for at modvirke nogle af de tendenser, du i hvert fald peger på. Er det de samme, du vil pege på, Rune? Det kunne det sådan set godt være. Der er ikke hul igennem til Rune. Prøv igen. Du får min. Jeg kan sagtens afbryde, selvom jeg ikke har nogen mikrofon. Det. Virker det nu? Jeg sidder ikke helt, så... Sådan. Jeg var ikke klar over, at den var til højre håndet. Ja, så kan jeg tale frit uden at blive afbrudt. Jo, jeg ville måske have peget på faktisk de samme ting, hvis jeg havde den samme juridiske detailindsigt og fulgt med lige så grundigt, som Jacob gør. Så jeg vil tage lidt udgangspunkt noget andet. Vi lever heldigvis jo rigtig nok i et retssamfund. Desværre går det, som jeg også lige har hørt, i den forkerte retning. Det synes jeg, det er gået i mange år, så også det går lidt for hurtigt i den forkerte retning. Som Jacob sagde, så er der jo en udtalt tendens til, at politikere de gerne vil vise handlekraft. Og hver gang der sker et eller andet, fordi vi skal dække en sendeflade, det er jo sådan i dag, at der er jo ikke bare nogle få aviser, der er jo nyheder hele døgnet rundt på internet og på fjernsynet i en omfang, som var nærmest utænkeligt for 15 år siden, måske endda for 5-10 år siden. Så der er en hel masse journalister, der skal fodre os konstant og hele tiden, og meget af tiden går med at skrive efter hinanden, men af og til skal man også ringe til en politiker. Men lige så tit, så er det faktisk politikerne selv, der ringer, og stort set kræver at blive interviewet, eller i hvert fald foreslår, om ikke de nok godt må blive interviewet om den her sag, og står i kø for at blive det. For nogle år siden havde jeg den lidt specielle, hvad skal man sige, oplevelse, at faktisk være med i en partilederrundedebat, og opleve og tale med studieverden efterfølgende, som fortalte, at da det var offentliggjort, at han skulle være studievært, der brugte han faktisk 15 af de 24 timer på at have spindoktorer i røret, som ville fortælle ham, hvad den partilederrunde skulle handle om, og hvad den ikke skulle handle om, og hvad han skulle spørge om, og ikke skulle spørge om osv. Der er massevis af eksempler på politikere, der vil bestemme, hvem de skal debattere med, ikke møde op, hvis ikke de får lov at sætte krav, og hvis de får at vide, at de skal debattere med en i et tv-debatprogram, som de ikke gider debattere med, så kommer de ikke, og så ændrer journalisterne det. Alt den slags foregår bag kulisserne, og det kunne man jo godt ære til ønske, at journalister de ligesom sagde åbenlyst, for eksempel til en debat i Deadline, at vi ville godt have haft en debat mellem den og den minister, og den og den debattør, eller den anden politiker, men ministeren ville ikke møde op, ministeren ville bestemme, hvem vedkommende skulle debattere med, så vi har lavet stolen stå tom, så derfor så får nu opponenten dobbelt så meget taletid. Men der er vi ikke helt henne. Men det, der er virkelig problemet på det politiske, eller måske i virkeligheden i debatmiljøet, det er jo proportioner eller mangel på samme. Fordi en ting er jo de trusler, som reelt er til stede, hvad enten det er trusler mod ytringsfrihed, og eller det er trusler mod vores sikkerhed i form af terror. Noget andet er jo proportionerne i det, og noget andet er den måde, det bliver behandlet af medier og politikere. Terror for eksempel er jo så godt som næsten uskadelig i forhold til, hvis du bor i et vestligt land.
sandsynligheden for at blive ramt af et terrorangreb er jo mindre end at kløjs i en æske peanuts, men ikke desto mindre er det noget, der fylder utrolig meget, og selvfølgelig også skal fylde noget, det er vigtigt, og det er farligt. Men ikke desto mindre kunne man jo godt nogle gange forestille sig eller håbe, at der var en lille smule proportioner i debatten, og skal man sige, dækningen af terror. Man kan tage Osama Bin Laden, nu er han jo død, men Al-Qaida som eksempel. Når man ser på, hvilken fiasko det jo faktisk er, i hvert fald når vi ser i Vesten, det er jo en utrolig fiasko at betragte, hvor lidt det faktisk er lykkedes Al-Qaida at slippe igennem, i betragtning af, hvilken fantastisk PR-maskine de har fået tildelt, også af vestlige medier, konstant og igen og igen. I gamle dage, havde jeg sagt, for ikke så længe siden, da Osama stadigvæk levede, der ville hans små kassettebåndtaler jo få stor dækning i alverdens medier om, at nu var det alle muslimers pligt og ret at slå alle vesterlinge ihjel i flæng, så ville de komme i paradis, og de øvrigt skulle de skynde sig at anskaffe sig atomvåben osv. osv. Den slags blev ikke bare distribueret i kassettebånd, som man kunne læse eller høre i hytter rundt omkring i den tredje verden og på tv-stationer og radiokanaler i den tredje verden, men også i Vesten. Det var meget vanskeligt at være muslim, uden at være bevidst om, at den selvpåkaldte autoritet, Osama Bin Laden, mente, at man havde en religiøs pligt til at slå vesterlændinge ihjel i flæng. Alligevel skete det jo ikke. I betragtning af, hvor ufattelig let terror er. Du skal ikke, egentlig behøver ikke rigtig meget andet end en brødkniv. Det er ikke engang nødvendigt. Du kan sådan set stå på en motorvejsbro og være heldig at komme ind forbi og skubbe vedkommende ned i trafikken. Det er meget, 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 meget let at udøve terror i flæng. Det er ikke så let at lave avancerede bomber, det er heller ikke så svært endda, men det er let at slå folk ihjel i flæng. Alligevel ser vi det stort set aldrig. Så det fortæller noget om, at paratheden faktisk er utrolig minimal til at lade sig lede af en læsning og en fortolkning af en religion, om at man bare skal stå vesterlænge i flæng ihjel. Men der findes historiske fortilfælde på, at det kan lade sig gøre. For 2.000 år siden, der betragtede grækerne sig besat af romerne, og en eksilkonge besluttede på et tidspunkt at udsende den opfordring til, at man alle grækere på en speciel dato skulle slå romerske statsborgere ihjel i flæng overalt i Grækenland. Det gjorde de så, og de dræbte 80.000. Så hvis man får cirkuleret beskeden, og hvis paratheden og interessen og motivationen er stor nok, så er det simpelthen ikke umuligt. Men problemet er jo så, hvordan man reagerer på de her overdrevne trusler. Og det er jo der, hvor man begynder at underminere lovgivning og retssikkerhed, fordi trusler får en proportionsforvrængende betydning i forhold til, hvad de egentlig reelt er udtryk for. Og det er svært at stå imod det pres, der kommer fra medier og fra politikere, når man kræver handlekraft. Et andet sted, hvor proportionsforvrængning kan være på tale, det er omkring integration. Det er jo et af de mest hotte emner i forhold til, hvordan vi skal lovgive, og hvor det hele tiden skal strammes, og hvem der skal have færre rettigheder. Jamen, det billede, vi får, er jo, at integration er blevet ligesom en slags skraldespand, som man hælder alt ind ned i, som har noget at gøre med indvandrere. Hvis en indvandrer er med i en kriminel bande, har en pistol og sælger hash eller narko, så er det et integrationsproblem. Hvis en dansker, pæredansker, hvad vi nu vil kalde vedkommende etnisk danskere, gør nok det samme, så er det ikke et integrationsproblem. Den pågældende indvandrer kan være født i Danmark, kan være statsborger, hans forældre kan være statsborger, hans bedsteforældre kan være statsborger, men stadigvæk vil det i debatten blive et integrationsproblem. Det vil stadigvæk være et problem, om kultur og etnicitet vil hyppigt komme op og vende. Hvis du har nogen med indvandrerbaggrund på Nørrebro, vi ved ikke engang, om de er indvandrerbaggrund, men vi vender os til ligesom at sige det i medierne og i politikere, fordi vi kan se, at de har en sund kulør, og så må de jo nok have indvandrerbaggrund, og så bliver det til indvandrere eller til ikke-danskere eller fremmede. Jamen, så bliver det registreret, og så bliver det formuleret, og det bliver til et spørgsmål om integrationsproblemer. Vi får debatter om integrationsproblemer, vi får debatter om islam, om manglende opvækst og forkert kulturpåvirkning osv. Mens hvorimod, når vi har hooligans med mere kridhvid kulør, der går amok og smider S-togsvogne eller banker hinanden sønder og sammen, så er der altså ikke stribevis debatter, der handler om, kan vide, hvad der er gået galt i deres sunde kristne kulturarv, eller eventuelt sekulære kulturarv. Det spørgsmål bliver aldrig rejst. Så der er i mine øjne en dobbeltstandard i forhold til, hvor hyppigt man skal nævne og skal bringe etnicitet, kultur og religion på bane, når det handler om nogen, som dybest set har en anden kulør eller en anden etnicitet, enten i flere generationer tilbage, og i forhold til, hvordan vi omtaler folk uden en sådan baggrund.
Og dermed er man med til at skabe et billede af, man skaber ikke problemerne. Ingen kan komme udenom, at der er problemer med tvangsægteskaber og arrangerede ægteskaber, at der er problemer med kulturelt og socialt pres i visse minoritetsgrupper, især i ekstremistiske muslimske miljøer. Det er ingen som helst tvivl om. Men man overfokuserer på det i en grad, og man overfokuserer på kulturen, religionen og etniciteten i en grad, så man ikke gør den anden vej rundt, når vi for eksempel har pædofilisager i danske familier, eller voldelige ægtemænd i danske familier, så gør man ikke til genstand at diskutere, om det måske er noget med kulturen eller religionen at gøre, og man bruger meget sjældent, hvis nogensinde, den samme form for generalisering i debatten. Men alligevel vil jeg sige, at det bedste, man kan gøre i forhold til de to problemer, som jeg slutter af med at nævne, der er i forhold til frihed herhjemme, hvor det ene er i forhold til ytringsfrihed, og det andet i forhold til individets frihed på et specifikt område, som jeg vender tilbage til, det er for eksempel, når vi taler ytringsfrihed, det er at afskaffe blasfemiparagrafen og racismeparagrafen. Af to grunde. Dels fordi, at de selvfølgelig indskrænker ytringsfriheden. Det er godt nok meget mikroskopisk, men ikke desto mindre kan man ikke gå udenom, at det er tilfældet. Men også fordi, at tilstedeværelsen af dem er med til, at vi sjældent eller aldrig får diskussionen om substansen i udtalelserne. Hvis Pia Kjærsgaard har sagt, at 10.000 vis er der 10.000 vis af indvandrere, lever i middelalderen, eller Lars Hedegaard siger, at muslimerne voldtager deres døtre, eller at de ikke har nogen samvittighed, hvad han har sagt, de har ingen, det har man ikke i islam, man har ikke en samvittighed, så får vi ikke debatten om, hvorfor siger du det? Det er noget forbandet sludder. Det er noget vrøvl. Hvorfor er du med til at sprede det her? Hvis man siger, som Dansk Folkeparti siger hyppigt, at massevoldtægter er et fænomen, der er kommet i kølvandet på indvandringen, på trods af, at det ser ud til, at der var flere massevoldtægter i 50'erne, der i dag, altså en gang, hvor der stort set ikke var nogen muslimer, hvis nogen overhovedet i Danmark, så er det ikke substansen, vi går ind i. Så er det ikke substansen, politikere eller journalister anholder og siger, det er jo løgn, det passer jo ikke, fordi sådan er sådan. Det kan jo ikke være rigtigt, at alle indvandrere lever i middelalderen. Det er jo simpelthen, hvorfor siger du noget, der er sådan noget vrøvl? Hvorfor spreder du den slags tåbeligheder? Nej, i stedet for så siger journalisten og debattøren, jamen, er du nu ikke lidt for hård i filten? Er det ikke for hård en tone, den her? Skal vi ikke passe på med tonen? Synes du ikke det? Og så har man allerede banet vejen for en klar hjemmebanesejr til Kjærsgaard Company, for det er, hvad kan de svare andet end, ej, jamen sådan er vi danskere, det er da rart, vi siger tingene som det er, vi skal kalde en spade for en spade, vi skal da sandelig ikke hæmme os, vi skal lov at debattere tingene, skal vi måske ikke kunne kritisere islam, og så videre, så får vi den debat, nu kan man diskutere, om der er særlig meget islamdebat eller kritik i at hævde, at muslimer ingen samvittighed har, eller de voldtager deres døtre, eller 10.000 vis er der 10.000 vis af muslimer lever i Midtland og så videre. Det har ikke særlig meget med islamkritik at gøre. Men vi får så bare ikke debatten om. Vi når ikke frem til at diskutere, hvorfor bliver der sagt noget, som substantielt er så forvrøvlet og forkert, og spreder et generaliserende billede, som simpelthen ikke holder. Vi får i stedet for debatten om, nej, straks er der en eller anden, der melder velkommen til politiet, og nu er vedkommende et offer, nu er det synd for Lars Hedegaard, og så skal vi have debatten om det. Så lad os afskaffe de her to paragrafer af begge grunde. Dels fordi de jo ubestrideligt indskrænker ytringsfriheden, og dels fordi de faktisk også i virkeligheden gavner den rå retorik mere end de hæmmer den. Og det sidste problem, jeg vil fremhæve, som jeg synes er det største problem, når vi taler frihed i dag, i konkret forstand, det er synet på og politikken, for så vidt også retorikken, over for ledige. Det forhold, at vi accepterer politikere, som gennemfører lovgivning og gennemfører praksiser i kommunerne i forhold til, hvad man skal stå model til, bare fordi man er ledig, har vildt, i mine øjne, vidt nærmet sig ting, som du udmærket kan sammenligne med totalitære praksiser. At man kan gå ind og overvåge folks seksualliv. At man kan spørge dem til, hvor tit de går i seng med hinanden, hvem de går i seng med, fordi man har skruet lovgivningen sammen på en måde, der skaber social bedrageri. Fordi man har skruet lovgivningen sammen på en måde, som gør det kriminelt, hvis man, eller gør det forskel i forhold til, om man er enlig forsørger, eller man er forsørger i et parforhold eller et ægteskab,
så skaber man de her problemer, hvor du rent faktisk har kommunale detektiver, der render rundt og undersøger, hvem folk går i seng med, hvor tit de gør det, ser på Facebook, bruger det imod dem, hov, du har gået hånd i hånd med en, ringer til deres familie og spørger, er du sikker på, at Børge og Hanne, er de i virkeligheden et par, når nu Børge har været hjemme hos Hanne, er det så fordi, at de er gået i seng sammen med dem? Jeg så dem, at der er et billede her på Facebook, de holder hånd i hånd, ergo, så må de, kan de jo altså ikke være i den og den gruppe i forhold til det kontanthjælp, de får osv. Det er grænseoverskridende nu, det der foregår, at man tvinger folk til at samle lort op, at man kan tvinge folk til med pres indirekte eller direkte i forhold til medicinering og operationer og andre ting, som går helt ud af alle grænser. Fordi det er jo heller ikke engang sådan, at det er nødvendigt. Det er jo heller ikke engang sådan, at det skaber jobs. Det er jo ikke sådan, at vi har oplever en situation, og så er vi tilbage ved proportionsforvrængningerne, hvor at der er sket noget med de ledige i landet, som gør, at de altså lige pludselig er blevet nogle meget skidte personligheder, som ingenting gider. Det er ikke tilfældet. Det er ikke mange år siden, man sagde, at vi havde fuld beskæftigelse. Det har vi ikke længere. Det havde man heller ikke dengang, men det kalder man det. Og i dag er der større beskæftigelse, større ledighed. Jamen, måske havde det lidt at gøre med, at der engang var fuld knald på økonomien. Det er der så ikke længere. Skulle de ledige lige pludselig i løbet af få år totalt have skiftet mentalitet og være udsat for, og lige pludselig være gennemsyret af en krævementalitet, normbrud, tag selvbords mentalitet i forhold til, hvordan man opfører sig, som gør, at vi er nødt til at tvinge dem til at samle lort. Som gør, at vi er nødt til at tvinge dem til eller true med sundhedsundersøgelser og gå ind og snage i deres soveværelser. Samtidig med, vi vender det blinde øje imod de enorme fejl, der bliver begået. Det store socialbedrageriproblem i Danmark, det er ikke de ledige, det er kommunernes. Sidste år, i 2012, blev der uddelt 140.000 økonomiske straffe til kontanthjælpsmodtagere. Der er kun 130.000 af dem. Det vil sige, at hver enkelt i gennemsnit har fået mere end én gang om året en økonomisk straf. Fortsætter de sig så meget, der er så forkert. Der var stikprøveundersøgelser i Midtjysk Kommune, der viste, at 95% af dem, der fik frataget deres kontanthjælp, fik frataget den uretmæssigt. Borgerrådgiverne i København konstaterede, at alle de mange, mange klagesager, han fik, der var over halvdelen af dem behæftet med for lange sagsbehandlinger eller fejlbehæftede sagsbehandlinger. De proportioner er vi slet ikke inde på, men alligevel er det lykkedes at skabe en trusselskultur, en proportionsforvrængning i forhold til problemerne med de ledige. Og der ser jeg de store problemer i forhold til den derut, som vi lever heldigvis i retssamfund, og også et af de bedre af det, men i forhold til den nedadgående tendens, vi ser, der synes jeg, at i dag er det de ledige, der er blevet spændt foran vogn, som helt med urette er med til at underminere nogle af den ligebehandling og nogle af de rettigheder, som vi burde tage for givet. Jamen altså, det kræver jo, at der er nogen, der går ind og definerer, hvad er de rigtige og hvad er de forkerte holdninger. Hvorfor er der kun nogle grupper, som skal beskyttes? Hvorfor ikke andre? Hvad er forhånende og nedværdigende? Hvad er ikke forhånende og nedværdigende? Og det er jo ikke, fordi jeg mener, at enhver udsagn i den offentlige debat er lødigt og godt. Altså, du behøver bare gå ind på min blog på Berlingske og se kommentarfeltet. Det er i meget vidt omfang en retorisk skraldespand. Men jeg vil hellere et samfund, hvor at folk kan få lov til at sige den slags, end et, hvor du har en statsmagt, der går ind og sætter nogle grænser, som altid vil afspejle det givne majoritetspræferencer. Og i virkeligheden så mener jeg, at det er langt væsentligere, altså den tolerance, den åbenhed over for forskellighed, som jeg mener er afgørende i et pluralistisk samfund, det er ikke en, man kan skabe ved at straffe folk med forkerte holdninger. Et godt eksempel er homoseksuelle. Homoseksuelle blev beskyttet af racismeparagrafen i 1986. Og hvorfor blev de det første i 1986? Fordi da den første racismeparagraf blev indført i 1939, der var ingen, der kunne drømme om at beskytte homoseksuelle. Der levede du som homoseksuel dybt tabuiseret, og det var kun i 9 år, at det her overhovedet havde været lovligt. Men homoseksuelle bliver så beskyttet, fordi at de i 1986 i vidt omfang er accepteret af den almindelige befolkning. Det er ikke kontroversielt. Der er måske nogle forskellige lommer rundt omkring i Danmark, men generelt er det ikke kontroversielt at være homoseksuel i 1986. Heldigvis, der er nogle sociale ændringer, som er kommet med, og dermed kan de blive beskyttet. Men det vil altså sige, at det er kun de grupper, der allerede er
politisk accepteret, har tilstrækkeligt politisk kapital til, at flertallet vil beskytte den, der opnår den beskyttelse. Derudover så stammer de her regler, altså da man udvidede racismeparagraffen, fra nogle FN-konventioner, hvor det var Sovjetunionen og dens satellitstater, der gik ind for det, mens Danmark og alle andre demokratier stemte imod den her slags regler. Og endelig så ser vi altså muligheden for misbrug, hvis vi kigger globalt. Erdogan i Tyrkiet, han gik ud og sagde, jamen jeg kan lukke ned for Twitter, fordi i Tyskland, der lukkede Tyskland en Twitter-konto, som nynazister havde. I de her de islamiske lande, som gerne vil have lukket ned for blasfemi, jamen der siger de også, jamen I har en blasfemi-paragraf i den danske straffelov, hvorfor skal vi afskaffe vores? Så dermed er der både nogle principielle og nogle praktiske grunde til, at man bør afskaffe en racisme. Altså, jeg tror, i mine øjne, der er i mange diskussioner, uanset mange principielle diskussioner, så handler det jo i virkeligheden meget ofte om sådan en vægtskålsprincip. At der er nogle ting, som er gavnlige, men det er ikke, fordi man synes godt om noget, er det ikke det samme, som man synes godt om det 100%. Selvom man synes godt om frihed, er det ikke det samme, som man er anarkist. Altså, man kan sige, at den yderste frihed, det er vel nærmest anarki. Det, der må man sige, 100% hver gør hvad som helst. Hvis du har en økse og hugger den i skralden på et menneske, så er det så i orden, medmindre du får den økse hugget hovedet den anden vej. Så 100% frihed, hvis man går ind i frihed, er det ikke det samme, som at man synes, at det er helt ude i den yderste spektret, at det er den bedste frihed, man får der. Man finder jo et eller andet sted, hvor man synes, at afvejningen imellem sikkerhed og tryghed og frihed på en eller anden måde giver mening. Jeg tror, jeg ligger meget langt ude på den der linje. Men sådan er det jo med alle problemstillinger. Sådan er det jo også med ytringsfrihed. 100% ytringsfrihed. Vil det sige, at en jurylovgivning skal afskaffes, for eksempel, hvis man kunne rende rundt og påstå, at Lars Løkke eller Helle Thorning var pædofile, uden at have nogen konsekvenser? Vil det være ok, man kunne sige, ja, måske fordi, at de pågældende har så stor mediemagt og magt i det hele taget, at de ville jo i løbet af 0,5 kunne imødegå en sådan udtalelse, så i en vis forstand ville skaden ikke være så stor endda. Men for mange af os andre, og især almindelige mennesker, der har man jo ikke den samme mulighed for at tage til genmæle, hvis du lige pludselig i lokalområdet eller en lokalavis bliver udnævnt til at være pædofil børnehavepædagog, for eksempel. Jamen, så kan det godt være, at du kan få lov at skrive et læserbrev og sige, det er jeg altså ikke. Men der er alligevel, der er alligevel nogle ting, som bliver siddende, og der er nogle problemstillinger her, som er vanskelige. Der er nogle vægtskålsprincipper. Det, jeg selvfølgelig vil håbe, jeg tror ikke på, at hvis man afskaffer de her paragraffer, så forsvinder den retoriske skraldespand. Det gør den ikke. Jeg vil håbe, at i den vægtskål i forhold til, at de både indskrænker ytringsfriheden, og at de er med til at fjerne fokus for, hvad der rent faktisk bliver sagt i substansen i de her ytringer, at hvis man afskaffede dem, jamen, så ville man, måske naivt, i højere grad kunne tage debatten om, at hvad er det en, der bliver sagt her? Ingen ville kunne dække sig ind under og sige, jamen jeg vil bare diskutere islam. Der er sikkert nogen, der bliver ramt, fordi de bare vil det. Men der er også nogen, som ligesom overhovedet ingen grænser har, og som for hvem, også kunstnere især måske, som har set sit snit til, at det er en meget enkel måde ligesom at komme på landkortet og i medierne, hvis man ligesom går ud af den tangent, der ligesom er blevet en genre for sig, at være så hånlig og spottende og nedværdigende og vulgær, som man overhovedet kan i forhold til muslimer eller islam. Måske, hvis der ikke var sådan et repressal i den anden ende, så ville martyriet forsvinde, og vi ville kunne diskutere, om det virkelig er hamrende relevant, og hvad det egentlig er, implikationerne af det, der bliver sagt, er. Så det er også en gevinst at tage med. Så det er i nogle henseender vægtskålsprincipper, men nej, ved at fjerne de her paragraffer, så fjerner vi ikke den retoriske spørgsmål. Nej, altså samtalen regulerer ikke sig selv. Jeg tror altså også, vi bliver nødt til at indstille os på, og det er jo det, som Erdogan lærer på den hårde måde, at du kan simpelthen ikke styre i en digitaliseret verden, så kan du ikke styre det på samme måde. Altså i gamle dage, hvis du så var det ligesom en privilegeret stilling at kunne deltage i den offentlige debat, så krævede det, at du skrev en kronik eller læseblad, så sender man det ind til dig, du sidder som redaktør, og du tager stilling til, at det her lødet, og hvis du skriver alt muligt fuldstændig benegalt, så kommer du nok ikke i avisen. Den proces er fuldstændig undermineret. Selvfølgelig er den der stadig, hvis du vil skrive i de større aviser, men enhver kan på en blog, på sin egen hjemmeside, kan skabe sit eget, man kan lave sin egen internetavis, og du kan i kommentarer skrive, hvad du mener, og du behøver ikke engang sidde foran dit
foran dit, på dit skrivebord. Du kan gøre det via din, din smartphone, hvor som helst, når som helst. Og det er bare et grundvilkår. Og det vil altså sige, at når, generelt, når vi mennesker tænker uden, eller taler uden at først have tænkt, så er kvaliteten af det, der kommer ud, ikke specielt imponerende altid. Og det er bare et grundvilkår for debatten. Så er det bare min opfattelse, at det forhold, at vi hver især langt højere grad kan komme ud og kan give vores meninger til kende, uden at man skal igennem den her pyramide af redaktører, det har en hel masse langt mere gavnlige effekter. Og så må man tage det andet med, og så må vi jo hver især ligesom sige, jamen skal det fra. Jeg bruger meget, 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 meget lidt tid på at debattere i kommentarfeltet på min blog. Jeg lægger det ud på sociale medier, på min Facebook-profil, på Twitter, og så debatterer jeg indholdet der. Jeg gider ikke at gå i clinch med de trolls, som er på min blog, og som skriver, altså som er medicineret, eller hvad de er, nogle af dem. Så har jeg rigtig mange Facebook-venner, som er dybt uenige med mig, og det sætter jeg stor pris på, så debatten går højt på min profil. Men derudover, så er enhver jo fri til at skrive på sin egen blog, forholde sig til det, og foregår det jo ofte en debat. Altså, jeg kan tage noget op, som en anden har skrevet på en anden blog, så det er ikke så bange for, at man skaber de der... Altså selvfølgelig vil der være nogle fora på internettet, hvor at det er folk, der er enige med hinanden, som sidder og debatterer, men generelt så synes jeg, at det er med til at åbne debatten yderligere op. Jeg tror ikke på den der osteklokke-teori. Det kan man selvfølgelig godt, hvis man vil afskærme sig fra det, men mulighederne har du for at brede den ud? Nej. Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror, at jeg er heller ikke så bekymret endda for de her internetdebatter, hverken på Facebook eller på diverse blogs. Jeg har også en blog, det er så på Politikken, og jeg har en overrække, lidt småt begyndt igen, overhovedet ikke læst kommentarerne. Den har været der i 7 år, i en periode, jeg har fået, uden overdrivelse, 50.000-100.000 kommentarer, mindst 10.000 hadefulde, der er fulgt med i sin tid. Politikken har så lavet deres system om, sådan man i dag skal registrere sig med sin postadresse, og det har gjort det en del vanskeligere at sidde og kalde sig Anders An og sige hvad som helst. Men det er ikke helt umuligt. Men fordi at jeg ikke går ind i den debat med folk, som spørger, hvorfor man ikke flytter til Saudi-Arabien, eller synes, at nære skal skydes, osv. Det er ikke det samme som, at dermed så lukker man debatten. Fordi den foregår jo så heldigvis stadigvæk på bibliotekerne til arrangementer, debatarrangementer, i de trykte og de elektroniske medier. Der er problemet i virkeligheden større i mine øjne. Ikke om at definere, hvem der er ret, men behovet for en skarpere og mere kritisk vinkling og gåen til magten, synes jeg, der er brug for. Når vi for eksempel vender tilbage til ledighedsproblemstillingen, når vi igen og igen får at vide, at de ledige ligesom udviser et normskred og en krævementalitet fra top socialdemokrater. Det er jo simpelthen, regeringen har jo simpelthen lanceret sig. Den var lige kommet til magten, ventede man ligesom på, hvad var den store nye sag? Det var simpelthen opgøret med krævementaliteten. Det var det første, som 3 minister gik ud og sagde i oktober, efter vi var kommet ned fra det sorte tårn og havde lavet regeringsgrundlaget. Det blev simpelthen det, der lagde hele vejen, banede hele vejen for regeringen. Men vi når aldrig ned i den substans, der handler om, jamen hvorfor er det, at det er godt at true ledige? Hvad er meningen med det? For det er, forskere kalder det trusselsinitiativer. Skræmmeinitiativer. Det er ikke engang noget, de sådan siger polemisk. Det er helt almindeligt. Når vi kigger på, hvor mange ledige er der egentlig, sådan en helt fundamental faktum som det, jamen det kan man gøre på masser af måder. Enhver har jo set ledighedsstatistikkerne de sidste mange årtier, hvordan de går sådan her, ikke? Meget ofte følger de internationale konjunkturer, men i hvert fald bølger op og ned. Men der er jo et ledighedstal, vi meget sjældent bruger. Vi meget sjældent kigger på, fordi det i virkeligheden er utrolig interessant i forhold til, hvad der gavner og ikke gavner over for de ledige. Og det er det, der hedder beskæftigelsesandelen. Hvor stor en andel af hele den danske befolkning fra 0 til 120 år er i beskæftigelse. Og det sjove er jo, at i 1800-tallet, det er klart, jo længere vi går tilbage, jo mere usikre er tallene, men man har dog opgjort dem på forskellige kriterier, og selvfølgelig jo længere vi kommer op i 1900-tallet, jo mere præcis bliver det. I 1800-tallet lå det omkring 37%. I de første årtier og 1900-tallet er op på nogle 40%. I 60'erne ligger gennemsnittet cirka på 47%. Og fra og med 70 til og med i dag, eller til og med 2010, de seneste 4 årtier. Når man kigger på gennemsnittet for beskæftigelsesfrekvensen i 70'erne, 80'erne, 90'erne og 0'erne,
så er det næsten det samme. Det er næsten 50%. Uanset om statsminister Anker Jørgensen, eller Poul Schlüter, eller Lars Løkke, eller Anders Fogh, så er det næsten 50%. Det fortæller noget om. Det fortæller ikke, at der ikke er justeringer, der kan lade sig gøre, og ting, man skal gøre for at få folk til at få et bedre liv og komme på arbejde osv. Men det fortæller noget om, at den igen proportionerne i, hvorfor skal vi tvinge folk til at samle hundelorte op? Er det, hvis vi i 4 årtiers gennemsnit har haft den samme andel af befolkningen i beskæftigelse, så er det måske ikke fordi, at der er et udtalt normskred på vej, eller har været et udtalt normskred, som gør det nødvendigt at tvinge dem til at samle hundelort op, eller at vi kravler ind i deres soveværelse og undersøger, hvem de går i seng med, hvor tit de gør det. Ja, det skal man jo også kigge på. Altså, det er jo klart, at der er flere større andel af befolkningen, der er i beskæftigelse i med, at kvinder kommer ud på arbejdsmarkedet. Så skal man se på, hvor arbejder folk? Er det i det private? Er det i det offentlige? Man skal kigge på andelen af sociale ydelser, fordi det er jo netop her, altså, at vi kommer ind i dilemmaerne i velfærdsstaten i forhold til frihed over for velfærd, som, hvor vi tidligere ligesom har haft den selvforståelse i Danmark, at frihed og velfærd gik hånd i hånd. Og det gjorde det måske også på et tidspunkt, altså, hvor at man kan sige, at det blev nemmere for kvinder at få en karriere, fordi vi havde nogle institutioner, som for eksempel kunne hjælpe med, at man kunne få passet børn. Det kunne hjælpe kvinder til at komme ud på arbejdsmarkedet. Men den måde, vi har bygget samfundet op på nu, den er jo altså med til, fordi du kan sige, både skatteyderen siger, jeg betaler rigtig, rigtig meget i skat. Jeg har ikke lyst til, at mine penge går til folk, som får nogle ydelser, som de bedrager sig til. Og derfor synes jeg, at det er helt fint, at staten går ind og holder øje med dem. Det er prisen for, at jeg skal betale så høj en skat. Skattenyderen siger, jeg får mine penge fra det offentlige. Det er der en stor del af den danske befolkning, der gør. Dem, som betaler skat, skal ikke undslå sig at betale skat. Og dermed har vi alle sammen vores sådan perverse incitament til at overvåge hinanden, uanset om man er skatteyder eller skattenyder. Og derudover så kommer der så nogle andre ting. Jamen hov, det er dyrt med et offentligt sundhedsvæsen. Så derfor er det da helt okay, at vi indfører rygelovgivning. Det er helt okay, at vi siger til kommunalansatte i Aarhus Kommune, at de ikke må ryge, når de sidder på cyklen mellem to forskellige afdelinger. Og alle de her ting kommer ind, og det er altså ikke noget, man kan gøre noget ved, i min optik i hvert fald, uden at kigge grundlæggende på den økonomiske måde, vi indretter samfundet på. For du kan ikke bare have folk på en række sociale ydelser, folk, som er afhængige af de offentlige kasser, uden at have en form for kontrol med det. Så det er en form for dilemma, som vi står overfor i det danske samfund, og som vi ikke har været klar over før, fordi vi ikke tidligere har været udsat for den internationale konkurrence i samme grad, som vi har nu, samtidig med en finanskrise. Og det gør, at vi skal tage stilling til nogle ret principielle spørgsmål om, hvad vi i virkeligheden vægter højt på nogle områder. Ja, hvis jeg må sige det, så der er jeg så endelig fundet et sted, hvor jeg er helt uenig. Altså, fordi det, du siger, der er rigtigt, det er, det har noget at gøre med den økonomiske måde, vi betragter og hvad skal man sige, indretter samfundet på. Det er lige præcis det, det er. Og det er kun det, det er. Det er ideologi. Og det er kun det, det er. Det er ideologi, det handler om. Det er vores ideologi, der betinger i de her sammenhæng, hvad vi gør, hvad vi ikke gør over for de ledige. Det er intet at gøre med, om vi får nogen i arbejde. Det er intet at gøre med rimeligheden af den form for kontrol, der er. Fordi en ting er kontrol, det er jo, kan man sige, det gælder jo på alle områder. Ligesom de fleste af os går ind for, at man ikke skal have lov til at stjæle en cykel, og derfor der kan være en overvågning, eller man kan blive straffet for det, og så videre. Ikke? Det er ikke det samme, som vi går ind for, at den, der får stjålet en cykel, så skal i spjælet i 10 år. Der, som i alle sammenhæng er der jo hele tiden en afvejning af, hvor lidt og hvor meget vil vi gå på kompromis med frihedsrettigheder, og hvor lidt og hvor meget vil vi i forhold til vores tryghed. Og det, der sker i forhold til de ledige, det er helt ude af proportioner, fuldstændig blottet for skyggen af rationalitet. Fordi det pudsige er jo, jamen, da vi i 60'erne havde 47% beskæftigelsesandel, så det første i 70'erne effekten af kvinder kom på arbejdsmarkedet, så går man op på 53%. Hvorfor ikke mere? Fordi der falder en masse mænd ud af arbejdsmarkedet. Hvorfor går den ikke mere op? Det er fordi, der er så meget mere arbejde er der ikke. Men det, at vi får kvinderne på arbejde, og misforstå mig ikke, det her er jo bestemt på ingen som helst måde et argument for, at det skal vi ikke have, men det er bare for at fortælle noget om en mekanisme, det er med til at skabe offentligt arbejde. Fordi lige pludselig flytter en hel masse kvinder ud på arbejdsmarkedet, så opstår der et vakuum,
så er der nogen, der skal passe børnene. Jamen hov, så kan du flytte de kvinder ud på arbejdsmarkedet og flytte dem over i en offentlig ansættelse, sådan de kan passe de børn, de før passer derhjemme. Altså meget af det her er lidt i selvsving, og det er derfor, jeg synes, at det er vigtigt at holde fast ved at kigge på de her tal i forhold til, hvor lidt vi faktisk kan gøre, og hvor meget det faktisk betyder. Fordi det, når det handler om det her med incitamenter, når det handler om i forhold til, at vi alle sammen har en interesse som skatteyder i, at der ikke er nogen, der snyder i skat. Vi har en interesse i, at der ikke er nogen, der snyder i social ydelse osv., at økonomien hænger sammen. Så skal man jo også tænke på, hvad er det, der er grunden til? Hvad er, så er vi igen tilbage ved økonomien. Hvorfor er det, at man sætter så hårdt, så voldsomt hårdt ind over for ledige her? Det har en eneste ideologisk grund, og det er løntrykkeri. Det er ene og alene det, det handler om. Det er derfor, vi har fjernet halveret dagpengene. Det er derfor, at efterlønnen er væk. Det er, og det er der ikke engang nogen, der lagde skjul på blandt de økonomer, der gik ind for det, eller de økonomer, der ikke gik ind for det. Det er derfor, fordi man håber og tror, at man kan opnå en effekt, der betyder, at hvis du tvinger folk til at have det rigtig skidt som arbejdsløse, hvis du tvinger dem ud på arbejdsmarkedet på et tidligere tidspunkt, fjerner deres mulighed for at trække sig tilbage, jamen så sker der et større desperation, en større konkurrence om jobs, og det betyder alt andet lige, at man kæmper mere desperat om lønnen, og så falder den. Så der, mine sidste 10 sekunder i det her skal være, der, hvor man skal huske på, det er, at de ledige og lønmodtagerne er i samme båd her. Hver gang de ledige føler sig farvet over en eller anden kampagne om, at de ledige er nasser, eller at de har en krævementalitet, jamen så mangler de at se den anden ende af ligningen. Det er, at det er fordi, at det, som man intenderer med det her, det er at presse lønnen. Det vil sige, det går også ud af de lønmodtagerne selv. Det, du kan sige, det er, at hvis man skal være lidt grov over for os selv, så kan man sige, at vi har den frihed, vi fortjener. Altså med andre ord, hvis der bliver skåret i offentlige ydelser i Danmark, så kan du samle 100.000 mennesker på rådhuspladsen. Hvis du indfører en offentlighedslov, så det er virkelig noget af det, der er samlet flest i forhold til frihedsindskrænkninger. Og det var fordi, at medierne, større medier havde en klar selvinteresse i at promovere det her af gode grunde. Men der kan du altså ikke samle særlig mange, og slet ikke, hvis du taler om terrorlovgivning og overvågning. Altså glem det. Det er ikke noget, der flytter stemmer. Og så længe at politikerne ser, at de kan indføre de her ting, uden at det koster, på valgdagen, jamen så har de heller ikke noget incitament til at ændre. Altså politikere tænker meget høj grad på at blive genvalgt. Det kommer forhåbentlig ikke som en overraskelse for de fleste. Så det gælder jo om, at man siger fra. Og der har vi heldigvis bedre muligheder end nogensinde før for at skabe kampagner, der går i clinch med det her. Jeg tror, at den opstandelse, der var mod offentlighedsloven, meget vel kan betyde, at der kan blive pillet ved det, og at de borgerlige partier bliver nødt til at tænke sig på det område. Og det kan man selvfølgelig også gøre på andre måder, men det kræver i virkeligheden, altså, at vi selv siger fra. Hvis vi bare ligesom siger, men det går ikke ud af mig, eller ja, det er bare principper, og principper er abstrakte, økonomi er konkret for mig, jamen så fortsætter det her selskab. Så synes jeg, at en af de trusler, der også er, selvom den måske er mere indirekte eller lidt længere ud af ligningen, ikke fordi den er mindre, men fordi den er måske mere kompleks, så er det jo den voldsomme nedskæring på bibliotekerne. Altså en ting er, at man i dag kun føler sig i godt selskab på nogle biblioteker, når man står nede i magasinet, fordi der står alle de gode venner, man kan slå op i, og som ingen gider læse, som er de gode bøger. Men det her enorme fald af biblioteker har jo også noget at gøre i sidste ende med vores oplysningsarv. Det har noget at gøre, igen kan man sige, vi ligger fremme i skoene i forhold til en række lande, men ikke alle. Men det, at den videntilgængelighed, den oplysningstilgængelighed for hvem som helst, hvad enten du lige kommer fra at samle hundelort op som i et udbyttejob, eller om du altså lige kører ind efter din chefstilling og skal ind og læse en eller anden forhåbentlig spændende bog om et eller andet, som måske jo gerne skulle være en bog, som ikke enhver kan få smidt i nakken for 29 kroner i Kvickly, men måske nogle af de bøger, som ikke så mange opdager, men de skulle da i hvert fald være der. Det, synes jeg, er utroligt så lidt, det er blevet debatteret, hvordan en af de ting, som måske er den stolteste ting ved sådan selve oplysningsarven, som er impliceret i Danmark, med den enorme tilgængelighed af oplysning og viden, gratis for hvem som helst, hvor som helst, at den bliver udhulet. Så det vil jeg ønske, at der var nogen, der skød skarpt på med Marianne Hjelved, som jeg kan forstå kommer senere. Men selvfølgelig også, at bibliotekerne og i øvrigt mange andre sammenhænge bliver ved med at være den form for, ligesom forsamlingshuset, så mange andre bliver ved med at være den form for debat, der trods alt er uden
den her kødrand af retorisk skraldespand, som efterfølger en lang række indlæg på internettet, at den stadigvæk får lov at blive praktiseret, og at den bliver prioriteret højt, også på folkebibliotekerne.